Sidder du i en offentlig bus lige nu og leger find terroristen? Drop det. Det er ikke dem, du skal være bange for. Det er dine medpassagerer. De er syge i hovedet. Der er jo en udskreven regel, der hedder, at hvis man er i et offentligt transportmiddel, så er alt god opførsel og hensyn til andre mennesker ophævet. Man behøver ikke at vise hensyn. Man kan opføre sig lige så dumt det skal være. Og så er det tilgivet. Hey, du er da tæt på high score, er du ikke? Jo. Vi er jo ikke medpassagerer. Vi er jo fjender. Hvert stop er jo som en scene fra Titanic. Bortset fra, at mennesker i det offentlige transport ikke tager hensyn til børn og kvinder først. Og så er der også noget med, at en pladsbillet er billigere på Titanic, end den er hos DSB. De mest irriterende passagerer, det er dem, der begynder at presse, før bussen holder stille. Man kan jo ikke komme nogen vegne. Med lidt hjerne, så vil man jo give plads. Hvis jeg står med en overfyldt kuffert, jeg ikke kan få lukket, så plejer jeg at tage ned i den nærmeste HT-bus. Og så går der 10 sekunder, og så kan man lukke den. Faktisk bliver den så mast, at jeg kan have den i min inderlomme. Det kan da ikke være rimeligt. Jeg skal slet ikke af her. Man køber en cykel,